alle sammen, og velkommen tilbage til en ny video på den her kanal. Det her bliver bare lige en lille kort video, hvor jeg vil bare lige sige, at inde på Instagram, på kommentaren på nogle af mine billeder, skal I skrive nogen, så jeg kan lave en Q&A, eller en der Pelle og min kusine, så lige i baggrunden. Jamen det her bliver bare sådan en lille kort video. Skriv det i kommentaren på et billede inde på Instagram, eller bare skriv til mig på Instagram. Så jeg bliver rigtig glad, så vil jeg lave en Q&A, eller en der Pelle. Vi ses. Og hvis jeg undrer mig lidt over det her, jeg sidder hjemme hos min far og farfar. Og det er faktisk og lige nu, fordi jeg har mere lys i hovedet lige nu, det er fordi det er ikke sådan normalt. Lillelampen, det er bare en lampe, jeg kan få til at stå i hovedet af mig. Men altså, vi ses, siger jeg lige om lidt. Hej hej. Jeg siger hej hej. Hej, og det her det er vores hus, yeah! Nej, hus, værelse. Ja, det der lampe. Okay, Nå, er det færdigt? ja, nu kan man se lampen. Hej, vi ses!